Jeg hedder Frederik Flex. Jeg spiller venstreback for Parma. Bedste danske spiller fra din årgang? Den er svær. Jeg passer lidt til sin første. Yndlingshold? Manchester City. Hvem vinder Superligaen i år? Det gør FCK. Favorit tv-serie? Altså, jeg ser ikke så mange tv-serier, så jeg tror ikke, jeg har nogen der. Sidste ting, du hørte på Spotify? Det var rap. Hvem er dit idol? Mit idol? Det må være Jordi Alba. Hvem vinder Champions League i år? Det gør City. Hvad er din livret? Jeg gør lige sushi. Hvad vil du være, hvis du ikke var fodboldspiller? Hvis jeg ikke var fodboldspiller? Det ved jeg faktisk ikke. En af dem. Hvad er det største øjeblik i din karriere? Det må være, da jeg var yngre, der vandt vi noget af Vildbjerg Cup over i Jylland. Det må være det. Tusind tak. Det var da ikke så slemt. Nej, det var okay.